Jeg vil i den her film komme ind på nedbrydning af føde, indånding af ilt og disse tos optagelse i kroppen. Jeg vil starte med figur nummer 1. Når maden kommer ind i munden, så starter der ligesom en nedbrydning. Og den nedbrydning, den starter med den mekaniske nedbrydning, som er tændernes findeling af maden. Fortænder, kindtænder og tungen er alt sammen med til at bearbejde maden og gøre det ligesom mindre og mere og nemmere at arbejde med. Hvis vi kigger på den ude til højre med kulhydrater, så kan vi se, at det bliver findelt her, og så hernede ved, der har vi noget spytamylase, som nedbryder stivelsesmolekylerne til maltose, og lidt længere nede her kan vi så se, at maltosemolekylerne bliver nedbrudt af maltase til glukose. Hvis vi så kigger videre, så kan vi se, at det sker jo her inde i munden. Det kommer så ned her igennem spiserøret ved hjælp af nogle peristaltiske bevægelser. Når maden så er kommet herned i mavesækken, hernede, så hvor der er mavesaft, der er blandt andet en smule saltsyre for at holde pH-balancen nede på 2-3 stykker, og det er med til at dræbe bakterier. Der er fordøjelsesenzymer, f.eks. pepsin, som spalter proteiner i mindre stykker. Derefter bliver det skubbet ned i den øverste del af tyndtarmen, som er der, også kaldt 12-fingertarmen. Her der modtager det en hel masse sekreter fra leveren og galleblæren og bugspytkirtlen. Næringsstofferne er nu nedbrudt til deres byggeelementer, f.eks. af kulhydrater, som vi snakkede om før, blevet til monosakkarider, og det er med f.eks. nedbrudt af f.eks. laktase. Resten af tyndtarmen kan så absorbere føden igennem tyndtarmens membran ved hjælp af forskellige molekyler, som transporterer enten via aktiv transport eller faciliteret diffusion. Og det, der så ikke bliver optaget, det er ryger ud af endetarmen. Det er f.eks. proteiner og fibre, som ikke kan blive, og vand, som ikke kan blive optaget i kroppen. Hvis vi kigger på figur 3, vil jeg begynde at fortælle noget om ilt og blodet. Udvekslingen mellem ilt og kuldioxid og næringsstoffer i blodet, imellem blodet og cellerne, sker i kapillærerne ved hjælp af diffusion i vævsvæsken mellem kapillærerne og vævet. Det kan vi se her øverst op i den øverste del af tegningen. Når koncentrationen af enten ilt eller kuldioxid er højt sted, vil det diffurere til et sted med lav koncentration. Altså det vil altid væk fra det sted, hvor der er mest af det. Øverst på figuren her kan vi se, at blodtrykket, der udveksler blodet her, det er det blå, det er blodtrykket. Der udveksler blodet af cellerne. Længere inde på tegningen er blodtrykket faldet til næsten 0 herinde. Det vil sige, at det gør, at så kan man se her på de orange pile, at det osmotiske tryk, altså det osmotiske tryk er stadig det samme, men blodtrykket er faldet til næsten 0, og det får det vand, blodet har afgivet til at trænge ind i kapillærerne ved osmose. Den overskydende væske opsamles så i lymfen, vi kan fx se et lymfekar herude, og det kommer så med tilbage igen til hjertet og til lungerne til ny ilt til blodet. Hvis vi kigger her længere ned på figur 4, så kan vi se, at glukosen, altså C6H12O6, som er her i det øverste, og ilten kommer ind i mitokondrien, som er kraftværket, altså en af kroppens kraftværk, altså cellernes kraftværk i kroppen. Der sker nu herinde i mitokondrien en respiration, som danner energien ATP. Der kommer så kuldioxid og vand, altså H2O og CO2, ud af den her proces. ATP er et energirigtigt molekyle, som musklerne bruger ved sammentrækninger. Og hvis vi ikke har ilt, kan der ikke dannes energi, og det er energi, da energien skal bruge ilt, og ligesom den her energi, som skal danne det her ATP. Hvis vi går videre til figur nummer 5, nu vil vi fortælle noget om blodets transport i kroppen. Det iltede blod, der kommer fra lungerne til hjertet, bliver pumpet ud af hjertet i aorta. Det kan man se, hjertet det der er i midten af tegningen, det bliver så pumpet ud i de lyse baner på den her tegning, kan man se. Det bliver pumpet ud af aorta, og det er den største blodåre, vi har i kroppen. Det kommer så derefter ud i arterierne under tryk, derfor skal de være stærke og elastiske, de her blodårer,
det er det, vi kalder hovedpulsårer, som vi har rundt i kroppen. Det er de store blodårer. De her blodårer forgrener sig så videre ud i arterioler, som er mindre, og som forgrener sig ud i vævene i kapillærnet. For eksempel man kan se det oppe i hovedet, kommer vi ud i helt mindre blodårer, helt små blodårer. Hvis vi kigger videre på figur nummer 6, så kan man for eksempel se det her. Så kan man se, at herefter modtager venolerne blodet og bliver til større vener i transporten tilbage til hjertet. Fordi blodet skal løbe imod tyngdekraften, er venolerne udstyret med klapper og sammentrækningsmuskler, for at blodet løber frem og ikke tilbage igen. De blodårer, som transporterer blodet væk fra hjertet, kaldes arterier, og de blodårer, som bringer blodet tilbage til hjertet, hedder vener. Det kan man se i den midterste her tegning, hvor man kan se, at der er en lungearterie, som ligesom får blodet, rundt i lungekapillærnettet, kan man også se, der står, og så ud til lungevenen, eller det går ligesom over i en vene, og kommer, eller venoler, som bliver til vener igen længere henne, og så pumper det ligesom tilbage til hjertet. Hvis vi ser på det i det lidt mere praktiske og realistiske, så kan man kigge på, at når vi for eksempel, så kan man kigge på kroppen, og når vi for eksempel laver motion, hvor vi bruger vores muskler, hvor vi træner vores muskler, så trækker muskelsanderne sig sammen, og derfor så der er en masse små muskeltråde, der bliver revet over, og når de skal genopbygges, så bliver de genopbygget endnu stærkere, end de var før. Altså når de er blevet revet over, så skal de opbygge sig stærkere. Da hjertet også ligesom er en muskel, så kan vi også træne det, så det ligesom bliver stærkere. Og når vi så skal bruge ilt til kroppen, for eksempel når vi motionerer, så får de hjertet til at pumpe blodet hurtigere rundt i kroppen, fordi vi mangler ilt. Altså mængden af vi mangler ilt, fordi at musklerne skal bruge ilt. Så mængden af de røde blodlegemer, de øges i blodet. Det er det, der gør, at vores puls stiger, fordi at tiden mellem hjertepumpene bliver kortere, fordi vi ligesom skal have mere blod rundt og mere ilt rundt. Hvis hjertet er trænet, kan det pumpe mere blod rundt og hurtigere, end hvis det ikke er trænet. Og det gør så, at vi har en lavere hvilepuls, da det ikke kræver så meget i hjertet at pumpe meget blod ud, hvis vi har trænet det.